Hos Østjysk CAD/CAM beskæftiger vi os med salg, support og kurser i CAD/CAM-systemer, hovedsageligt til træ- og plastindustrien. Vi har leveret løsninger til forskellige virksomheder inden for bearbejdning, fra både bygning, massiv træsmøbelproduktion, femakset bearbejdning af vakuumformet plast og fremstilling af dele til den norske opera. Vi tilbyder kurser i systemet og kører efter princippet om learning by doing. Derfor bliver flere af de programmerede emner fræset i virkeligheden på vores CNC-maskiner. Vi har et meget bredt kendskab til de forskellige maskine- og styringsfabrikater, der står i industrien. Og vi bygger selv de specifikke postprocessorer, der får maskinen til at arbejde optimalt med data fra CAD/CAM-systemet. Østjysk CAD/CAM. Din samarbejdspartner i CAD/CAM-systemer.